En god dag for mig er, at et af de tilbud, jeg har brugt tid på, de bliver til ordre, og kunden han bliver glad og tilfreds. Jeg er i gang med en handelsassistentuddannelse, som typisk består af at handle med byggematerialer til nye huse. Jeg har både private kunder, og så har jeg håndværkerkunder, som typisk består af murere, tømrere og entreprenører. En typisk hverdag for mig vil være, at jeg møder ind kl. 8 om morgenen, hvor jeg tænder op i min computer og tjekker mine mails for, hvilke ordre der er kommet, og for hvilke kunder. Derefter taster jeg ordrene og får skrevet dem ud, så kunderne kan få deres varer. Så tjekker jeg op på, hvilke tilbud jeg har lavet et par uger inden, og se, om nogle af dem kan blive til ordre. Når en håndværker kommer ind til mig og skal have for eksempel nyt tag, kommer han typisk ind med en tegning, hvor vi sætter os ned og snakker om lidt, hvilke produkter han skal bruge, og derefter sender jeg et tilbud til ham. Hvis det så bliver til ordre, så sørger vi så for, at varerne bliver leveret til kunden. Det er super. Ja, vi snakkes. Det gør vi. Ja, det gør vi. Tak. Hej. Det, der er udfordrende ved at handle med en håndværker, er, at de er meget prisfølsomme. Altså, de vil rigtig gerne prøve at se, om de kan prutte dig i prisen, og du er ny i faget, og derfor så giver de lige lidt ekstra stikpiller. Men det, der er vigtigt, det er, at du sætter dig igennem og siger, jeg kan ikke gå længere ned. Og så er det bare med at tage det med et smil og med et glimt i øjet, og så stik lidt til dem, det kan de godt lide. Som en del af vores uddannelse går vi på skole i året, hvor vi optimerer vores varekendskab. Udover det så lærer vi en masse omkring markedsføring, indkøb, telefonsalg og omkring bygningsloven. Under uddannelsen er du tilknyttet en uddannelsesansvarlig, som sørger for, at der er en rød tråd mellem arbejde og skolen. Derudover kan du komme til ham, hvis du har nogle udfordringer i din dagligdag. Jeg er rigtig glad for at arbejde i Excelbyg, fordi det er en sjov og udfordrende hverdag med nogle gode og sjove kollegaer. Derudover så bliver du rigtig god til købmandskab, hvor du lærer alt inden for handel og indkøb. Jeg ved, når min elevtid her er endt, har jeg en masse fede muligheder. Jeg kan både blive kørende sælger, jeg kan blive konsulent, jeg kan specialisere mig inden for byggematerialer, eller jeg kan gå en ledende vej, hvis det er det, jeg har lyst til. Så alt i alt er der en masse fede muligheder, når jeg er færdig her.